الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على ذات المحمدية والآل عدد خلقك يا الله يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام Al pris, al tak, tilkommer alene og alene Allah subhanahu wa ta'ala, som er vores herre, som er vores skabere. Al taknemmelighed er i sidste ende kun til Allah subhanahu wa ta'ala. Vi lovpriser Allah med vores mest oprigtige hjerte, fordi ingen anden er værdig til lovprisning og taksigelse, ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Og vi beder om fred, og vi beder om fred og velsignelse for hans elskede profet, vores eksempel til efterfølgelse, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ligesom vi også beder for fred for alle profeter, der er gået forud for ham. Vi lovpriser Allah subhanahu wa ta'ala, og vi takker ham, og vi vender os til Allah med alle vores behov, og vi søger tilflugt hos ham for vores ego og vores dårlige handlinger. Sidste gang, der snakkede jeg omkring omsorg og udplukkede simpelthen nogle hadith fra profeten sallallahu alaihi wasallam, som jeg mener baner vejen for en ny begyndelse for muslimer, fordi de lægger vægt på de værdier, som muslimer har. I hvert fald burde have. Og jeg sagde også sidste gang, at jeg mener, at alle profetens ahadith, alaihissalam, de er faktisk, de bygger på og er bundet af begrebet omsorg. Og vi snakkede omkring omsorg for os selv sidste gang. Vi snakkede omkring omsorg for hinanden, for menneskeheden. Vi snakkede omkring Allah subhanahu wa ta'alas omsorg for menneskeheden, og vi snakkede også omkring, hvordan vi kan give omsorg til de døde. I dag har jeg valgt nogle andre hadith, som omhandler omsorg. Den første, den er fra Sahih al-Bukhari, hvor vi får at vide, anna an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam qal, Wallahi la yu'minu. Wallahi la yu'minu. Wallahi la yu'minu. Qila, wa man ya Rasulullah? Qala, allazi la ya'munu jarahu biwa'ikahu. Profeten alaihissalatu wassalam sagde på et tidspunkt, han gik rundt og han gentog sig selv. Han sagde, ved Allah, ved Allah, han ingen tro har. Og så spurgte der en person, han spurgte profeten, alaihissalatu wassalam, hvem er det, o Allahs sendebud? Og han svarede, ham, hvis nabo ikke føler sig beskyttet på grund af hans ondskab. Jeg gentager, ham, hvis nabo ikke føler sig beskyttet på grund af hans ondskab. Det er ham, som ikke tror, som har en nabo, som måske frygter vedkommende for hans ondskab, eller er utryg, eller er usikker. Koranen siger det også meget, meget tydeligt i surah An-Nisa, tjen Gud og sæt intet ved hans side. I skal være gode imod jeres forældre og slægtninge, forældreløse og fattige, imod den nabo, der er beslægtet, og den nabo, der ikke er beslægtet. Imod ledsageren ved jeres side, imod den vejfarende og de slaver, I ejer. Gud elsker ikke den, der er indbilsk og prallende, siger Allah subhanahu wa ta'ala i Quran al-Karim.
På et andet tidspunkt får vi vide igen i en beretning fra Sahih al-Bukhari, hvor der var en af profetens ledsager. Han fortæller, han hedder Mujahid, radiyallahu anhu. Han siger, at vi sad ved siden af Abdullah ibn Umar ibn al-As, radiyallahu anhu, sammen med hans børn, og vi var i gang med at spise noget får. Og så siger ham her, Abdullah ibn Umar ibn al-As, radiyallahu anhu, han siger, husk min dreng, husk vores jødiske naboer. Husk vores jødiske naboer. Husk vores jødiske naboer. Og så siger en anden person i familien, som var der på det tidspunkt, siger, hørte jeg noget med en jøde? Og så svarede Abdullah ibn Umar ibn al-As, han siger, sandelig hørte jeg fra profeten sallallahu alaihi wasallam disse ord. Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayawarasuhu. Gabriel fortsatte med at anbefale eksemplarisk opførsel over for mine naboer, indtil jeg troede, de ville arve fra mig. Så det, han gør her, sahabien, det er, han siger ikke noget for sig selv, han siger, profeten, alaihissalatu wasalam, har sagt, at man skal passe på og være opmærksom på sine naboers rettigheder. Og her er det en almen betegnelse. Det er nabo, uanset kultur, etnicitet, religion, sprog osv. osv. Og det er blandt andet fra den her hadith, at vi får at vide, at vi skal behandle vores naboer, uanset hvilken tro de har, med respekt og med åbenhed. Det var den praksis, som profeten al-Islam sahaba de havde. De delte maden med deres naboer, uanset hvem de var. Og det er en stor, meget stor lektion, vi kan lære i dag, i de her tider, hvor naboskab er slet ikke på dagsordenen. Vi kender knap nok vores naboer, hvem de er. Har vi nogensinde banket på og inviteret dem hjem til os? Naboskab er profeten, al-Islam sahaba, er inde. Fordi, som han siger, hvordan kan man tro, have iman, og samtidig have en nabo, som er bange for en? God naboskab giver tryghed, og det beriger livet. Og muslimsk identitet er faktisk bundet op af god naboskab, som vi også får at vide her. Det er både naboerne, som bor ved siden af hinanden, som er tæt på, men det er også dem, som ikke er beslægtet, det er dem, som måske er lidt længere væk. Og husk, hvad er det egentlig, der adskiller en nabo fra den anden? Det er kun en væg. Man ser hinanden næsten hver dag. Gå forbi hinanden. Man ser de andres børn. Man ser hele tiden, når er altså synligt over for hinanden. Så hvorfor ikke også tage det næste skridt og invitere ind? Det er det gode naboskab, det handler om. Og bare fordi man bor i en lejlighed eller hus, betyder ikke, at man grænseløst kan lave, hvad man har lyst til. Naboskab betyder også, hvis man laver noget mad, som måske er stærkt krydret. Vil smagen, vil duften gå over til min nabo? Vil han blive generet af det? Er min vindue åben, når mine børn de larmer måske, har en dårlig dag? Hvad med den lyd, der går over til min nabo? Hvad med, hvis vi holder fest derhjemme eller har høj musik? Er vi opmærksom på, om lyden går over til min nabo eller ej? Det er alt sammen dele at have god naboskab, at man sørger for, at ens nabo føler sig tryg og sikre. Spørgsmålet er i dag, med de tilstand, vi også har, nogle steder i hvert fald, om der ikke er et frygt iblandt vores naboer, om hvordan de tror omkring de muslimer, der bor ved siden af. Er vi gode nok til at invitere ind? Er vi gode nok til at fortælle om os selv? Det er det, der er spørgsmålet. Eller kommer vi til gene for vores naboer? Er vi et problem nærmest for vores naboer, så har vi et alvorligt problem som muslim i hvert fald. Fordi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, det var ikke hans vej. Uanset hvem, der boede ved siden af ham. Det er omsorg omkring naboen. Omsorg i forhold til tjenestemænd. De underordnede, kan vi også kalde dem i dag.
Det kunne være i forbindelse med kollegaer, som arbejder under en, eller man måske ligefrem har nogen, som arbejder derhjemme for en. Sayyidina Anas, radiyallahu anhu, han siger, قَالَ خَدَمْتُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عَشَرَ سِنِّينَ فَمَا قَالَ لِي أُفْئِنْ قَتْءُ وَمَا قَالَ لِي شَيْءٍ صَنَعَتُهُ لَمْ صَنَعَتُهُ وَلَا شَيْءٍ تَرْكَتُهُ لِمَا تَرْكُتُهُ وَقَانَ رُسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ مِنْ أَحْسِنِ النَّاسِ خُلْقًا وَلَا مَسِسْتُ حَزْعًا قَتْءُ ولا حرير ولا شيء كان لين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان اطيب من عرق النبي صلى الله عليه وسلم. Den her hadith får vi at vide fra Sunan al-Tirmidhi, som er en af de samlinger fra Sahih Sitta, de kanoniske værker, som man plejer at sige, de mest etablerede hadithværker. Og her siger Imam al-Tirmidhi i sin Sahih, han siger fra Sayyidina Anas, som var en af profeten sallallahu alaihi wasallams kæreste sahaba. Hvorfor det? Han var kun 10 år gammel, da Anas' mor sagde, jeg ved godt, hvad jeg skal gøre med dig. Du skal tjene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Det var i Madinatul Munawwara. Og han tjente profeten i 10 år. Han var en lille dreng på det tidspunkt. Og han siger, han beretter ham, som har været allertættest på Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han siger, jeg tjente profeten i 10 år. Han sagde aldrig ordet uff, eller anklagede mig for noget. Han sagde aldrig, hvorfor gjorde du sådan, eller hvorfor gjorde du ikke sådan. Allahs sendebud havde den fineste væremåde iblandt menneskeheden. Jeg har aldrig berørt noget, nogen form for khuz, silk eller andet, der var mere blødt end profetens hænder, siger han. Jeg har ikke duftet noget misk, parfume altså, eller andet form for parfume, der duftede bedre end profetens sved, sallallahu alaihi wasallam. Tag to dimensioner i det her, som Sayyidina Anas han siger. Den første dimension, den går ud på, hvordan profeten al-Sadduzams manér var. Den anden dimension, den bliver mere personlig. Så har han også lyst til at fortælle noget omkring Rasulullah sallallahu alaihi wasallams biologi, hans fysiologi, hans bløde hænder, hans duft. Så der er to aspekter i den her, hvor man finder ud af, at der både er en mere sådan objektivt aspekt og en mere subjektivt aspekt. En kærlighedsaspekt også i den her hadith, hvor han fortæller, hvordan det var i hvert selskab med Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ordet uff. Profeten sagde aldrig uff til ham. Det kan godt være, at nogen af jer ikke ved, hvad det betyder. Men uff, det findes øvrigt også på andre sprog. Det betyder egentlig, når nogen egentlig gør noget ubelejligt, eller når noget er irriterende, så siger man uff. Når noget ligesom kommer en på, og man bliver irriteret, man føler et misbehag, så siger man uff. Det er et negativt ord. Men det er ikke et direkte et negativt ord. Det er ikke et bandeord, for eksempel. Men alligevel, så siger Sayyidina Anas, at jeg hørte aldrig fra profeten, al-Islams mund, ordet uff. Han sagde aldrig til mig, hvorfor gjorde du ikke sådan, eller hvorfor gjorde du sådan. Det er et eksempel, vi kan lære i dag. Det må vi lære i dag. Hvordan behandler vi vores underordnede? For ikke at sige omkring vores medmennesker, som er ligeværdige med os. Det er klart, vi har jo ikke slaver i dag. Vi har ikke tjener i dag på samme måde. Vi har måske au pair-piger osv. andre, som måske laver nogle ting derhjemme. Men alligevel, vi har brug for at få formidlet det her budskab ud til, hvordan vi kan snakke til mennesker, som vi måske ikke lige føler er os lige værdige eller lige stillede. Og så er det også meget vigtigt at pointere her, at når vi snakker omkring, at Sayyidina Anas han sagde, at der var ingen andre mennesker på kloden, som havde bedre moral og ikhlaq end Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, så giver det faktisk os en lille bitte stund af refleksion om at tænke os, jamen, hvordan er vores moral og etik selv? Hvordan er vi i vores dagligdag overfor hinanden? Men når vi kigger på eksemplet af Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, som vi elsker mere end os selv, som vi elsker mere end vores forældre, vores mødre og søstre og familiemedlemmer, så forpligter det os,
at også følge hans eksempel. Inna Allah wa malaikatuhu yasalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa li wa lakum wa sa'iril muslimin innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أشرف الأنبياء والمرسلين. Omsorg for vores nabo, omsorg for de mennesker, som måske er vores underordnede, måske ikke er ligestillet med os. Og så kan vi bevæge os videre til omsorg over for kvinder. Hvad siger profeten alaihi wasallam omkring omsorg for kvinder? Han siger igen i Sahih Tirmidhi Kitab al-Ridha, han siger: Akmalu al-mu'minina imanan ahsunuhum khulqan wa khayarukum khayarukum linisa'ihim khulqan. Han siger, de mest komplette iblandt de troende er dem med de bedste manerer. Og de bedste iblandt jer er dem, som er bedst over for jeres kvinder. Linesa i him. Khulukan. Igen får vi at vide, der er også andre hadith, hvor profeten al-Assad siger nogenlunde det samme, hvor han snakker omkring det her med, de bedste iblandt jer er, og så siger han for eksempel, dem som er bedst over for jeres nabo. Eller dem som har de bedste manerer. Her siger han, de bedste blandt jer er dem, som er bedst over for jeres kvinder. Og kvinder her, det kan være alle slags kvinder. Det kan være vores mødre, det kan være vores døtre, det kan være vores svigermødre. Det kan være kvinder i det hele taget. At vi har et ansvar over for os at have et eksemplarisk opførsel over for vores kvinder. Vi må ikke komme derud, hvor vi bliver vidner til vold i familien. Hvor vi mærker, at der er nogle sårbare mennesker i familien, eller i vores omgangskreds, hvor man mærker, at der er en stilhed, når man kommer hjem. Der er et eller andet galt her. Der må man tage kampen op og spørge ind til, om der er nogle udfordringer, om der er nogle problemer derhjemme. Man skal aldrig acceptere vold i hjemmet, uanset om det er over for børn, eller om det er for kvinder, eller om det er imod mænd. Det er noget, som man skal tage meget, meget alvorligt. Fordi vi kender fra Rasulullah sallallahu alaihi wasallams sirah. Han slog aldrig i sit liv sine kvinder. Han slog aldrig nogensinde sine børn. Tværtimod, han var en person, når man så på ham, så var han et eksempel af kærlighed og ydmyghed. Kender vi ikke den her historie, den lille dreng, som mister en lille fugl? Og så får profeten sallallahu alaihi wasallam vide, at han elskede virkelig den der lille fugl. Og så tager profeten al-Sat-Islam over til den her lille dreng og siger: Ja, Abu Umair, ma fa'ala al-Nughair. O Abu Umair, hvad er der galt med den lille fugl? Han prøver at opmuntre ham, og han gentager det, og han gentager det for at opmuntre ham. Et lille barn, som har mistet et fugl. Og faktisk siger beretningen, at han tager hjem fra sig selv, krydser byen og tager over hjem til den lille drengs far og den lille dreng. Og siger de her ting til ham, lige for at konsolere ham, lige for at give ham den her tryghed, lige for at nærmest sørge over for, at han har mistet den her lille fugl. Fordi han vidste godt, hvor meget den her lille fugl, den betød for din lille dreng. Det er profeten al-Islams ikhlaq. Bare hvis vi kunne få en lille bitte dråbe af den ikhlaq, som han havde, så tror jeg faktisk, vi vil komme rigtig, rigtig langt. Et andet sted i Sahih al-Nisa'i, den er også relateret og fortalt i Bahaki og i Imam Ahmeds hadith-samling, hvor der er en person, som spørger og kommer til profeten al-Sadu Islam og siger: Åh, Allahs sendebud, jeg vil gerne ud og kæmpe, altså gøre jihad, forsvarskrig. Jeg vil gerne ud og kæmpe for islam, for din skyld, for islams skyld. Og jeg er kommet for at spørge dig til råds. Dertil svarer profeten al-Sadu Islam. Han siger: Har du en mor? Så siger han: Ja, jeg har en mor. Og så siger han: Så vær sammen med hende, for paradiset ligger
under hendes fødder. Paradiset ligger under en mors fødder. Et andet sted har profeten sagt mere direkte, al-jannatu tahta al-aqdam al-ummihat. En anden hadith version. Et andet sted, en person kom til profeten, alaihissalatu wassalam, og sagde, og Allahs sendebud, jeg har begået en alvorlig forbrydelse, en stor synd. Inni asabtu zanban azima, sagde han. Fahal li tawbatan? Er der tilgivelse for mig, ya Rasulullah? Er der håb for mig? Jeg har begået noget virkelig stort synd. Og så siger han, hal laka min ummin? Er din mor levende? Han siger nej, la. Hal laka min khalatin? Er din moster levende? Så siger han, ja, naam. Og så siger han, fabirreha. Gå over til hende og vær omsorgsfuld over for hende. Hvilken pædagogik havde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam her? Det er jo ikke naturligt, at når en person spørger, er der tilgivelse til mig? Og så svarer man, er din mor levende? Der er jo tre valgmuligheder her. Man svarer enten ja, nej, eller det ved jeg ikke. Eller det kunne også være en fjerde, går over og spørger en anden. Nej, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han var rahmatul lil alamin. Han sagde her, han var løsningsorienteret. Han kiggede fremad. Han vidste godt, hvilken status moren havde, og hvis hans mor var levende, så ville det have været det bedste at gå over og tjene hende, servicere hende, så ville alle hans ugerninger være slettet. Men hans moster var levende, og i en anden hadith får vi også at vide, at faktisk er mosterens status lige med ens mors status. Så der skal vi være opmærksom på vores relationer til vores moster også, fordi en moster ligner rigtig meget ens mor. Og derfor har vi også forpligtet over for, at når vi møder vores moster, at vi behandler hende på samme måde, som vi behandler vores mødre, inshallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. وكان ذاب الكبري وكان ذاب الحشري وكان ذاب الميزان اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب يا الله بيبر عم أتوكي دي بيست دي بيست فلسينسا til vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hans følger, hans familie og hans følger, ya Allah. Vi beder om, at du giver os styrke og tålmodighed, ya Allah, til at vi kan lære din vej bedre at kende, ya Allah. Vi beder om, at du giver os kærlighed til dig og til din profet og alle dem, som du elsker, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at du leder os frem til Sirat al-Mustaqim, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at du gør vores hjerte ren, ya Allah. Vi beder om, at du giver os husnul ikhlaq, ya Allah. At du giver os den bedste form for manerer og opførsel, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at du giv os den form for manér og akhlak, som kommer andre til gode, ya Allah, og ikke kommer andre til skade, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at du gør os opmærksom på vores ugerninger og vores utilstrækkeligheder, ya Allah. At du giver os styrken til at kigge indad os, ya Allah. At vi kan være selvkritiske over for vores handlinger og vores gørne og vores laden, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at du giver os viden, som er gavnlig. At du giver os en praksis, som er gavnlig, og som leder kun til din vej, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at du giver os kærlighed kun til dig, og ikke alt andet end dig, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at de mennesker, som er rundt omkring på kloden, ya Allah, der bliver begået en stor massakre i går, ya Allah, i Syrien, som der bliver begået hver eneste dag, ya Allah. Jeg beder om, ya Allah, vi beder om, at du gør det let for den syriske befolkning, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at du gør det let for alle de steder i verden, hvor mennesker har det svært, ya Allah. Og hvor muslimer har det svært, ya Allah, i Irak, Afghanistan, i Pakistan, alle andre steder, ya Allah, hvor uskyldige mennesker, civile mennesker, ya Allah, de dør hver eneste dag, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at du styrker vores tro og vores iman, så vi kan lære os selv bedre at kende, således at vi kan praktisere vores tro, og på den måde, vi kan udtrykke vores tro på den bedste måde, ya Allah. Ya Allah, vi beder dig om, som det første og det sidste, at du overøser Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mens de bedste af de bedste er din velsignelse, ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, wa ita'i zil qurba, وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. Sandeligt, Allah påbyder jer retfærdighed og godhed og kærlighed som til slægtningen, og han forbyder jer skændige tanker, dårlige handlinger og overtrædelse. Han formaner jer, for at I må tænke jer om. Så fu, så fu, fu, kum, yarhamukum Allah.